Ja, støder. Hvis din kat har været uartig, og du er gået ind med stress, og du ligner Roger Moore i USA, så skal jeg sætte dig på plads. Da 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 da. Sådan lille Toby Turner. Så ved du Aske fra bordellet her i Duske. Hvad har du dusket en time i nat? Så ved du Aske fra lige fra bordellet. Har du dusket en time i nat? Du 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 du. Sammen med Paul McCartney. Når han sagde, at han tændte på strap på en man, og han faktisk var en... Han var en trans. Når Lars Løkke slår på dine baller, og du lugter af en dræbt gris. Når du også kan komme på slagteriet, og de hænger sig op, dig op i kørummet. Så ved du, har dusket Aske fra bordellet en time i nat. Så ved du, dusket Aske helt fra bordellet en time i nat. Så ved du, dusket Aske fra bordellet en time i nat. Du har dusket nemlig Aske fra bordellet en time i nat.